Lige pt. Befinder jeg mig i Miami. Men som I kan se ud fra titlen, så bliver det her en feriehaul fra Amsterdam og fra Fort Lauderdale, som jeg var i før. Jeg kom her til Miami, hvor jeg har shoppet en del. Jeg har shoppet lidt i Amsterdam, og så har jeg shoppet lidt mere i Fort Lauderdale. Så lad os starte fra starten. Jeg startede med at være i Amsterdam i 2 dage. 2 overnatninger er det jo så. Og da jeg gik rundt i byen, så fandt jeg den butik, der hedder Ethos. Og det er stort set det samme, som Matas er hos os i Danmark. I ved, hvad Matas er, og der er Ethos det samme, bare i Amsterdam. Og så der gik jeg lidt på udkig. Jeg var først inde i en på deres gågade, hovedstrøg, hvad man nu kalder det. Og den var fuldstændig ribbet. Det var helt absurd. Den var fuldstændig ribbet. Så jeg valgte at gå igen og fandt så en lidt længere væk, lidt uden for det der strøgområde. Og de havde så mange flere ting. Så jeg har fået købt min Fit Me Concealer i farven 15. Og hvis I har set nogle af mine andre videoer, så har I højst sandsynligvis også både hørt og set den her før. Så det her, det er sådan set bare en opfyldning, fordi den anden, jeg har, er ved at løbe tør. Så det er bare en genopfyldning af den her. Og den kostede 10 euro. Så det er cirka 75 kroner. Ikke voldsomt billigt, men det er altså min favorit. Og den allerførste, jeg havde, de her Maybelline Concealer, den er faktisk købt i Amsterdam. Det er den bedste af dem alle sammen. Dernæst, så kunne jeg simpelthen ikke dy mig. Jeg har set flere YouTuber bruge den her øjenskygge, og jeg var fuldstændig solgt. Og så da jeg fandt den, så skulle jeg selvfølgelig have den. Det er Maybelline's Color Tattoo i farven, der hedder Metallic Pomegranate. Det er en brunlig lilla i med guldstykker. Den er... Jeg kan slet ikke snakke, så super excited er jeg omkring den her. Jeg kan lige prøve at lave et swatch. Sådan der. Den får sådan en super flot bronzefarve, men alligevel med et lille hint af lilla, og den er bare så flot. Og guldstykkerne, jeg håber I kan se den, men guldstykkerne, i hvert fald her for mig, er super tydelige og meget, det er bare flot. I kan se gulden der i hvert fald. Og den kostede 10,5 euro, så det er heller ikke super billigt, men hvad pokker, vi har ikke særlig mange, i hvert fald de Matas, jeg har været inde i Danmark, har ikke særlig mange farver af de her Color Tattoo. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt, fordi jeg synes, de er geniale. Jeg elsker de her Color Tattoo, og det er simpelthen nogen, jeg meget langt ud i fremtiden tænker, jeg kommer til at bruge, fordi man bruger ikke ret meget af gangen, og de sidder der bare, og de er geniale. Både som base, men også som alene øjenskygge. Så det fik mig også til at købe en anden en. Og hvis I har set min New Yorker haul fra i sommersag, så vil jeg også vide, at jeg allerede har en i lyserød. Men det her, det er den, der hedder Pink Gold. Så hvor den anden var mere lyserød med sådan lidt mere kolde undertoner, så den her altså med små guldstykker, lidt ala den anden. Så den er lidt varmere i nuancen. Det er... Og hvis I kan se, hvordan den spiller i lyset, så er det altså også sådan, den spiller, når den kommer på øjenlåget. Og jeg synes, det er helt fantastisk. De er super flotte, og de bliver bare siddende. I hvert fald på mine øjenlåg. Jeg tør ikke sige det for alle, men de bliver siddende på mine øjenlåg i hvert fald. Så var der sådan en collection pakke af Labello læbepomader. Ikke super spændende, men jeg havde ikke fået min Labello læbepomade med. Desværre, den lå i min vinterjakke, og jeg har ikke min vinterjakke med. Så de havde en collection, hvor de havde den normale, den originale blå. Den har jeg ikke lige med her. Den er på magisk vis forsvundet. Som de jo gør. Og så var der en pearl shine. Og muligvis kan I se det. Ret meget muligvis kan I ikke se det. Hernede. En lille bitte smule shine glimmer. Den har sådan en perlemors effekt. Så når man får lagt den oven på sine læber, så får den ligesom den der perlemorseffekt, hvilket jo kan være rigtig fint. Det eneste, jeg ikke bryder mig om ved den her, det er,
Den har en utrolig stærk lugt. Og når jeg siger lugt, så er det fordi, den faktisk dufter meget fint. Men når den kommer på læberne, så bliver det til en lugt. Altså decideret noget, hvor man tænker, jeg tænker i hvert fald, jeg kan ikke holde det ud i ret lang tid ad gangen, så jeg gør lige for at fugte det, og så tager den væk igen, hvilket er super ærgerligt, fordi den giver den der flotte perlemorseffekt, men jeg kan simpelthen ikke holde den her lugt ud, eller smag ud, eller hvad det nu er, det er så stærkt. Men den er god til lige at give en fugtig base. Dernæst så har jeg den, der hedder Repair and Beauty, og den ser sådan her ud. Den har sådan en lille hvid dut inde i midten, og så den lyserød rundt omkring. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad der skulle være hvad, men altså, de er begge to fugtighedsgivende, og der er ikke noget af det, der giver farve overhovedet. Kan I se der? Der er ikke noget farve, så den lyserød giver ikke farve, men der må være fugtighed og mere fugtighed i noget af det, tror jeg. Og den her, den har også en ret stærk lugt. Den lugter sådan lidt æble-kanel-agtig. Men de her to plus den almindelige blå var i en, ja som sagt, sådan en samlet pakke, og de kostede 5 euro, så det var ikke fordi det var super galt. Og så har jeg prøvet dem, og jeg har den. Næste op er Macy's. Da vi kom til Fort Lauderdale, som er en by, der ligger lige ved siden af Miami, men er sådan en, har ret mange, så var det ikke særlig godt vejr. Lad os bare sige det sådan. Det var gråt, og det var overskyet, og vi havde en dag, hvor det regnede. Men nogle af de dage, hvor det var overskyet, det var jo en helt perfekt dag til at tage ud og shoppe. Så vi fandt et shoppingcenter ikke så langt derfra, og ja, så var det ellers bare i gang med at shoppe. Min kæreste var super sød og sagde til mig, at han gerne ville give mig et par jeans, fordi at da vi tog herhen, der havde jeg et par jeans med, men de var så gamle og slidte, at de simpelthen sprak ned i skridtet, skulle jeg sige. At der kom sådan nogle slidmærker ned i, jeg ved, der hvor lårene gik ned mod hinanden. Så han var så sød at sige, at han gerne ville give mig et par jeans. Og de er ikke super spændende. Det er bare nogle mørkeblå corporate jeans i strækstof fra Calvin Klein. Med stretch i, hvilket jeg synes er super behageligt at bruge. Og de her, de er lidt anderledes end de jeans, jeg plejer at købe. Jeg ved ikke, om I kan se det, men de her, de har en underdel, altså et lægområde nede omkring lægen, hvor at de faktisk bare fortsætter lige ud. Så det er det, der hedder en straight leg jeans. Og jeg er vant til, at det er noget slim fit, så omkring for knæet, og så slim, så plejer den at være tæt til. Så det her, det var meget anderledes, og til at starte med, der var sådan et, ej, det ved jeg ikke om mig, men da jeg fik den på, så var de bare altså helt fantastiske. Og så tænkte jeg, jamen, hvorfor ikke prøve det? Altså, jeg vil gerne prøve noget nyt, og jeg synes, det så meget moderne og voksent ud, og altså, jeg har jo ligesom rundet de 23, så det gør måske ikke noget, at jeg begynder at se lidt mere voksen ud, og ikke ligner en eller anden forvokset teenager. Jeg tænkte, at det vil jeg da prøve. Jeg er mega glad for det her. Jeg glæder mig faktisk kun en lille bitte smule, men jeg glæder mig alligevel til at komme hjem til kolde Danmark og gå lidt rundt i den. For de er super dejlige, super bløde og meget, meget stretchy. Så er der selvfølgelig også Sephora. Et hver storcenter i USA med respekt for sig selv har jo en Sephora i det. Hvis I har været på min kanal her før og har set nogle af mine tidligere videoer, så vil I også vide, at jeg er fuldstændig tosset med at påføre min foundation og concealer med svampe. Det lyder ulækkert, men med sådan en svampeapplikator. Og den, jeg har brugt stort set, ja, den eneste, jeg har brugt indtil videre, det er min Airbrush Sponge fra Sephora. Altså deres eget mærke, men deres Airbrush Sponge. Og hvis I har set også mine nyligere videoer, så vil I også se, at den er fuldstændig smadret. Og det er rigtig ked af, for jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Jeg har en normal beauty blender. Jeg har en normal beauty blender, som jeg ikke har taget i brug nu, som jeg også skal gøre. Men jeg er bare bange for, at den er lidt blødere end den anden, min Airbrush Sponge, som er en tunge twister. Og tunge twister i sig selv også en tunge twister. Never mind. Så da jeg var i Sephora, så ville jeg rigtig gerne have en ny. Og jeg købte den her.
Og den tidligere, jeg har haft, den er i lyserød, men nu tænker jeg, at jeg køber den i lilla, fordi når jeg bruger den, så vil jeg vide, at det ikke er den samme, jeg bliver ved med at bruge og har brugt i flere år, men at den altså bliver skiftet ud en gang i ny og næ. Og jeg havde helt glemt, hvor lille den egentlig er, når man først køber den. Den svulmer jo op, når man putter den i vand og gør den fugtig, så svulmer den jo op, men den er så lille, bitte, lille, bitte, bitte. Jeg var sådan helt, da jeg fik den i hånden, og tænkte bare, det er da ikke den. Den kan da umuligt, men det er rigtigt nok. Og jo mere den sådan i løbet af tiden får suget vand til sig, jo større bliver den også selv, når den er tør. Så den er bare så lille. Den minder mig om de der mamma, pappa og babbe, pappa, og hvad de nu hedder, de der sådan spøgelser, som, ja, da jeg var barn i hvert fald. Og den lugter ikke godt. Men ja, den har jeg købt, og hvad var det? $12 tror jeg, det har været. Jeg har været nødt til at smide kvitteringen ud, fordi det er jo sådan, når man rejser hjem til Danmark, så må man jo ikke have ting med, som ligner, de skal sælges. Man må kun have ting til eget forbrug. Så jeg bliver nødt til at pille det hele ud af pakken og smide bongerne væk, for at det ikke ser ud som om, det er noget, jeg skal sælge videre. Og det skal jeg bestemt ikke. Det er kun til mig. Men den har jeg købt. En anden ting, der var i New York sidste sommer, eller der var i New York i sommer, der købte jeg de her mini beauty blender. De var vist lige kommet ud på det tidspunkt, og jeg købte den, og jeg tænkte, de er lidt for små, altså hvad skal jeg kunne bruge dem til? Jeg havde jo ikke engang, på det tidspunkt havde jeg aldrig prøvet en, hverken en beauty blender eller en svamp for den sags skyld. Så jeg vidste ikke rigtigt, jeg synes det var, det var også, jeg tror de koster 15 eller 12 eller et eller andet. Så de er også pænt dyre i sig selv. Så jeg returnerede den, og jeg har fortrudt lige siden. Fordi jeg virkelig godt kunne bruge en separat svamp til concealer. Fordi jeg synes, den her, når den bliver våd, der bliver den ret stor og ret voldsom. Hvor den her, den kunne være super god. Så jeg har simpelthen købt den igen. Ja. Og jeg glæder mig enormt meget til at prøve den. Jeg synes, de er helt vildt nuttet. Nuttet. Se lige. Lige sådan en lille påske, ikke? I love it. Næste, hvis vi fortsætter ned ad den boldgade, har jeg købt dette rosenguld. Hvad hedder det på dansk? Rose gold på engelsk. Rosenguld. Ja, sådan en rødlig guld. Etui, hvor der står Sephora på. Og indeni er der børster. Så det er simpelthen sådan en rejsesæt til børster. Hvilket jeg synes er meget praktisk, fordi jeg bryder mig ikke om, at de ligger nede sammen med min makeup og bliver ulækre og forfnuller og alt muligt. Så jeg synes, det her var helt genialt. Og hvis de ikke fylder mere end den her, så er der jo plads til den selv, når man rejser på weekendture eller hvad det nu end er. Og der er simpelthen 5 børster. Der er sådan en her vinklet børste. Så er der en vinklet fluffy børste. Så er der en flad blød børste. Så er der en flad hårbørste og en lille detaljebørste. Sådan der. Og jeg synes egentlig, det er meget fancy med de der farver. Man bliver lidt glad at kigge på dem, kan man ikke det? De minder mig lidt om farveblyanter eller sådan farvetusse. Så ja. Og hvad var det, de kostede? Jeg mener, at sættet her originalpris separat vil koste omkring $64, men fordi man købte den i den her samlede pakke, så fik man den for 22, eller der var noget, man sparede med det. Jeg tager det ikke altid for gode varer, fordi jeg tror altid, de sætter det lidt højere, end hvad det måske reelt set er. Men jeg synes, det her var super smart, og jeg går altid ind for, at man sparer plads, når man rejser. Så er der plads til alt muligt andet, så kan man få mere med hjem. Så den måtte jeg have med. Nå. Næste ting er en ting, jeg har hørt om rigtig, rigtig, rigtig meget, for det er super hypet her på YouTube. Og jeg gav efter for presset og har nu købt det. Og det er Anastasia. På dansk er det Anastasia, det siger Disney, eller hvad det nu er, Pixar, hvad der er for en film. Det siger de selv, Anastasia, og det er hendes dip brow pomade. Og I har højst sandsynligvis hørt om den her. Det her produkt 1000 gange før. Kommer i sådan en lille pot, skulle jeg til at sige, sådan en lille pakke her. Og jeg købte farven Taupe,
fordi den skulle passe meget godt til sådan lidt lysere blonde. Og det er sådan en pomade, lidt minder meget godt om min color tattoo ting. Og så bruger man simpelthen en børste til at putte det på. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle gøre sådan der. Men så bruger man en børste til at putte det på, og det skulle åbenbart være super godt. Så man kan se, at jeg har ikke prøvet det endnu, for jeg vil lige gemme det til efter, at jeg har vist det her i en video. Fordi jeg synes, det ser lidt ulækkert ud, hvis den er fyldt med børste strøg allerede inden. Ikke ulækkert. Det ser bare ikke så pænt ud. Er det sådan, vi skal sige? Det ser ikke så pænt ud. Så ja, den har jeg købt, og ja, den var dyr. Jeg vil sige omkring en 20 dollar for den her lille sag. Men så skulle der også være til lang tid. Så har jeg købt noget andet, som er überhypet på, på YouTube lige i øjeblikket. Og det er Too Faced Melted Liquid Long Wear Lipstick. Og I har nok også hørt om den før. Den jeg har, det er farven Melted Nude. Og lad os bare sige, den er meget pink i på ydersiden af flasken, men det er den, jeg har på mine læber nu. Og jeg tror godt, vi kan blive enige om, at den er lidt mere brun-orange på læberne, end den er i, ja, i tuben her. Så jeg er ikke helt sikker på den her farve endnu. Jeg er ikke vant til hverken brune eller orange-agtige læbestifter, eller farve på mine læber, der er de toner. Og jeg vil sige, at jeg forstår ikke helt hypet omkring den her endnu. Beklager, jeg forstår ikke hypet. Den her har også været omkring 20, 18 måske, men 18-20 dollar, 16. Jeg kan ikke huske det, so sorry. Hvis jeg finder, jeg skal nok prøve at undersøge det, og så kan jeg eventuelt skrive det. Men jeg synes ikke, den er long wear. Når jeg spiser, så ryger det af. Når jeg drikker, så ryger det af. Og så får det sådan nogle mærkelige, plettede områder på mine læber. Jeg synes ikke, det er lækkert. Jeg synes, den er tør. Kan I se? Det ligger sådan... Det ligger sådan i kanter inden under. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg er ikke helt tændt. Det er jeg ikke. Men jeg ved, at der er andre, der kan lide det, så det er nok bare mig og mine læber osv. Men jeg skal gøre, hvad jeg kan for at få den brugt, fordi det er trods alt mange penge, jeg har givet for den her. Og ja, det er, hvad jeg har at sige om den lige nu. Næste er til gengæld noget, som jeg går fuldt ind for nu. Og det er også et produkt, jeg har hørt om via YouTube. Og det er igen Too Faced, deres Lip Injection Extreme. Og hvad det er, hvis ikke I skulle have hørt om den allerede, så er det en klar sådan gel, ligesom en klar lipgloss, som man smører på læberne. Og inden for, jeg vil sige 10 minutter til et kvarter, så er din læber svulmet op, fordi der er noget i nogle ingredienser i den her, som går ind ligesom og prikker, og ja, hvad gør de? De går vel ind og irriterer nogle ting i læberne, som gør, at læberne svulmer op, så det vil være lidt ligesom, hvis læberne svulmede op af andre årsager. Men ja, det kan jeg i hvert fald stå ind for, det virker. Og jeg skal nok have et billede på Instagram af effekten af den her, fordi den, ja, den kan jeg godt gå ind for. Og hvad har den ligget til? Den har også ligget, jeg vil sige omkring 15, plus minus omkring 15. Men det kan jeg i hvert fald godt gå ind for. Et andet læbeprodukt, som jeg ikke har hørt så super hypet, men som jeg ved virker, fordi har I set min New York haul fra i sommer, så vil jeg også vide, at jeg har købt sådan en her før. Det er det mærke, der hedder Bite. Bum, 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 bum. Kan I se det der? Det er det mærke, der hedder Bite, og det er sådan en lille kombi-læbestift. Og som I allerede ved, så elsker jeg ting, der er kombi. Og i den her ende, der har den en, der hedder Fig. Som er, ja, gå ud fra navnet, ligesom repræsenterer fine farven i den her, som en fine
frugt har. Det tror jeg. Og den anden, den hedder nemlig date. Som muligvis enten kan være, at man skal ud på en date, eller at det er som en dadel. Og de her har jeg brugt, så det er derfor, de ser lidt brugt ud. Fordi jeg er tosset med de her white læbestifter. Jeg synes, de er geniale, og jeg elsker det med, at den har to ender, og det er den samme læbestift, og der er ikke ret meget produkt i, så man ligesom kan få noget for den brugt op, før de bliver dårlige og ulækre. Prismæssigt vil jeg sige, at den ligger under 15. Over 10 under 15. Jeg er super god til det her, ikke? Nå. Videre til noget andet hypet. Omkring den check-ud-kasse, der er, så ved vi jo godt, at Sephora er kendt for alle deres små rejseprøvestørrelser osv. Der fandt jeg den her. Jeg har hørt, altså, jeg tror ikke, man kan åbne en YouTube-video, uden at den her bliver nævnt. Det er Too Faced Better Than Sex mascara. Og jeg tænkte, jeg tror, den kostede 23 for den fulde størrelse. $23 for en fuld størrelse mascara. Jeg var ikke helt hooked på at købe den. Men så da jeg så den her, så tænkte jeg, jamen det er da en rigtig god måde at få den prøvet af på. Og jeg ved jo, at jeg kommer tilbage til USA til sommer. Og så kunne jeg jo købe den der, hvis jeg kunne lide den. Plus det er en god rejsestørrelse. Og jeg har den på mine øjenvipper i dag, og jeg synes, den er helt fantastisk. Bliver jeg bange nu? Jeg synes, altså den er hypet, fordi der er noget om hypet. Det vil jeg sige. Den her forstår jeg godt hypet omkring. Jeg forstår dog stadig ikke, at den koster $23, men det er en side af sagen. Jeg vil højst sandsynligvis bruge $23 på den, og så lad det være min pæne festmascara til, når jeg skal gøre lidt ekstra ud af det, eller whatever. Men den virker, og jeg er rigtig glad for at have prøvet den, og ja, jeg vil gerne have den store. Jeg vil gerne have den store, ellers må jeg købe den store. Så den kan jeg godt anbefale, hvis man er ude efter nogle fyldige, voluminøse vipper. Og i den her var der også en lille prøve af deres Too Faced Chocolate Soleil Medium Deep Matte Bronzer. Og det ser forresten sådan der ud. Og den ser sådan der ud i pakken. Jeg havde hørt hende, der hedder Becca Rose, en britisk YouTuber, snakke om den her, og at hun virkelig, virkelig, virkelig var vild med den her. Så jeg var lige ved at købe den store. Men igen, det er altså, jeg synes, det er mange penge for noget, jeg kun har hørt noget om, og jeg ikke ved, om det fungerer for mig. Så da jeg så den her kombi, så tænkte jeg, booyah, det skal jeg prøve. Og jeg er igen også fan af den her. Men jeg vil sige, jeg tror, jeg har til lang tid den her, så jeg ved ikke, om det er nødvendigt for mig at købe den store af den. Fordi, altså, jeg tror, den holder virkelig godt. Og som sagt, den her, den er en medium deep i farven. Den fungerer altså ret godt til mig, på trods af, at jeg er ekstrem lys og ekstrem hvid. Så den er rigtig nem at blende, og den dufter kakao, fordi den jo er lavet på kakaopulver. Eller sådan et eller andet. Så den er jeg også stor fan af, og jeg vil overveje, om jeg skal investere i den store af den. Og sidst, men ikke mindst, lang video, jeg ved det godt, det bliver de altid. Der har jeg købt det her Smashbox Try It Kit. Og har I set min New Yorker haul fra i sommer? Jeg føler, det er direkte referencer herfra dertil. Så hvis I også har købt et andet Try It Kit. Men det her, det er lidt nogle... Men det her, det er lidt nogle andre ting. Der er blandt andet noget øjenskygge, som jeg faktisk først troede var øjenbryns puder farve, så jeg tænker, det kan det nok også godt bruges til, fordi matte. Og så er der en 24 timers foto finish shadow primer, så er der en lille mascara, og så er der en foto finish foundation primer. Og som der står på kittet, det har en værdi af $33, men den er sat ned til $18. Så jeg har gjort et godt kup. Men altså, jeg tror måske lige, de skal spænde hjelmen, og så husk at skrive lidt mere tydeligt, at det er nok samlet normalt store størrelser.
Never mind. Jeg har det fint med det igen, fordi så kan jeg få prøvet den. Og så kan jeg fortælle, hvad jeg kan lide, og hvad jeg ikke kan lide. Og de har den der Full Expose mascara. Jeg har hørt lidt om den. Den er ikke så überhypet som, som Too Faced Better Than Sex mascara, men jeg har hørt om den, og den skulle også være god. Så er der, som sagt, det her øjenskygge kit. Det ser bare sådan der ud, og kan sikkert også bruges til øjenbrynsfarve, som sagt. Så er der en lille bitte Smashbox, den der Photo Finish Primer. Det føles ikke, som der er noget i. Og så er der Foundation Primeren. Så det var, hvad jeg havde for denne gang. Jeg skal ud og shoppe noget mere her i Miami, og så skal der nok komme en feriehaul part 2 i den nærmeste fremtid. Og jeg håber, I har nydt det, og hvis I har, må I selvfølgelig meget gerne abonnere på min kanal, hvis I har lyst til at se mere. Der kommer også en følg rundt med mig video her i Fort Lauderdale og i Miami, så hvis I har lyst til at se lidt om min ferie, så synes jeg også, I skal kigge med, så kommer der i hvert fald snart nogle uploads omkring det. Og I må meget gerne kommentere på den her læbestift. Jeg kan ikke finde ud af det selv, så jeg har brug for jeres hjælp. Vil I ikke nok fortælle mig, er det helt forfærdeligt? Skal jeg holde mig for den her farve? Jeg har ikke noget som helst foundation på, eller noget som helst lige nu. Det kan også være, at det gør en forskel, at det ikke, altså min hud er meget gullig på kroppen, og meget rødlig og sådan hvidlig i hovedet. Så det kan godt være, når jeg får en gullig foundation på, at det så vil se bedre ud. Det kan også være, at det er bare så forfærdeligt, at det er bare forfærdeligt. Vil I ikke please fortælle mig det? Hjælp mig lidt her, okay? Så vi ses forhåbentlig igen meget snart. Og indtil da, så ha' det godt. Mwah!